Kauf dir mal. Jo. With whom you're doing it. George, are you happy? Not right this minute. Well, neither am I. But I was, and I intend to be again soon. Er du okay? Du skal på lige om lidt. Ja, jeg ved det godt for helvede. EU siger you. You. RO siger row. Row. Ja. Og så det sidste, PE siger p. P. Ja, det er det. Ja. Så er det bare at sætte det sammen. Så det er Europe. Kom så. Europe. Ja, prøv efter mig. Europe. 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 Visions of you. Europe. Nej, jeg kan altså ikke. Glem det. Glem det. Selvfølgelig kan du det. Du har lige gjort det. Kom nu. Prøv dog. Du har sagt det en million gange før. Det ved jeg godt. Drop det. Så er du på om 5 minutter. Tak. Nu gør vi det her ordentligt. Ja, det har jeg gjort, men jeg kan jo ikke. Vel? Jeg ved ikke, det er ligesom om... Jeg ved ikke, det er ligesom om det ord, det siger mig ikke noget. Det siger mig ingenting. Hvad så? Ja, hvad så? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad så. Har du oplevet det her før? At du ikke kan udtale et ord? Nej, selvfølgelig har jeg ikke det. Måske er du bare træt. Har du drukket nok vand i dag? Okay. Så for helvede. Sig lige igen. Europe. Kom herover. Sig. Europe. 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 Europe.